Der er åbenbart også et stort kor. De får løn alle sammen. Jeg kan ikke få regnestykket til at gå op lige nu. Jeg tror lige, jeg skal prøve at høre, om der er nogen af dem, der kan arbejde hjemmefra eller et eller andet. Det ser ved at få græ. Vi går ned nu. Det ved jeg godt, ikke? Det her, det er dødstødet for dem. Vi får dem på den her måde.